Vi er super glade for at være her i Københavns Lufthavn i dag, hvor de viser de nye konkrete planer for udbygning, hvor CESO har stået som ansvarlig for arkitektur i samarbejde med Vilhelm Lauritzen og med COWI på at tegne det nye Finger E. Det er det første konkret plan, som Lufthavn viser for den store udbygning, der skal ske i de kommende år. Jeg er også rigtig glad for at stå her i dag. Når jeg tænker på, at ZESO Architects ikke havde arbejdet i Lufthavn og inden for aviation for bare 2,5 år siden, og vi står her i dag og er en del af et team, der er med til at lave en af de største udvidelser i Københavns Lufthavns historie, så fylder det mig med stolthed og glæde. Og jeg vil gerne huske Kelly for det store stykke arbejde, han har lavet som segmentleder hos os med ansvar for vores segment af Vise. Det er utroligt flot gået, og det er fantastisk for os som tegnestuer at kunne brede vores faglige palette så meget ud, som vi er i gang med. Så jeg glæder mig til at se, hvad vi opfører.